for, at man selvfølgelig skal hjælpe Frihedslisten og de nye borgerlige kandidater, som er ude i et arena med at expose alt det her. Men man skal så sandelig også stemme, fordi der sidder nogen bagefter os og tænker, hvordan kan det være, at så mange tusinder, forhåbentlig 10.000, forhåbentlig 200.000, der stemmer på det der. Og desto flere stemmer der er på det, desto mere vil de sidde og klø sig sådan lidt hårdt. Gud, er det alligevel så mange af dem, der er, ikke? PUT vil jeg anbefale, hvis ikke det er muligt at finde nogle nye borgerlige kandidater, så vil jeg anbefale at bruge sin stemme på for eksempel Flemmings projekt her, som jeg har den største respekt for, eller på nogle alternative lokale lister. Vi har en her på Bornholm, som vi øvrigt er i valgforbund med, teknisk valgforbund, nemlig Martin Tisvilde, som stiller op med sit lille projekt her på øen, i håb om at få en stemme ind i kommunalbestyrelsen. Jeg tvivler på, jeg er 99,999% sikker på, at det ikke kommer til at lykkes for ham. Men vi er dog trods alt i valgforbund, så de overskydende stemmer, de stemmer han måtte hive i land, det er nogen, der tilfalder vores valgforbund. Ja, altså regionen, der mener jeg, det er sidste valg. Nu kan jeg jo kun snakke for sidste valg. Jeg mener, det var 7-8.000 stemmer, man skulle op på, og det er jo derfor, det er smart med et valgforbund. For hvis jeg for eksempel får 5.000 stemmer, så mangler jeg jo nogen. Og så vil de 5.000 stemmer jo være lige til papirkurven. Medmindre at det lykkes for Frihedslisten at få 3.000 stemmer, så får vi 8.000, så får vi et mandat. Okay, på den måde smart.